Nu skal I møde en kvinde, som inde på Facebook-eventen til det her er blevet kaldt overraskende utør. Så jeg synes, at det vedrører hendes arbejde, som er en Ph.D. omkring folkekirkens økonomi. Og det er vi ufattelig glade for, at der endelig er nogen, som ikke er en del af folkekirken, der sætter sig ned og gransker. Det vil også klæde folkekirken selv at kigge på den, men det er noget federe, når Sissel gør det. Og hun har præsenteret mange af de pointer, som den her Ph.D. har kastet af sig for mange af os før. Og det er dem, som jeg synes er så spændende, at jeg også synes, hun skulle have lov til at fortælle dem til os her i dag. Så tag rigtig godt imod Sissel Kjems. Nu vil jeg lige sørge for, at det her stativ ikke er mig. Tak. Sissel. Yes. Godt. Og så fortæl mig først, hvorfor du tænkte, du skulle skrive en Ph.D. om folkekirkens økonomi. Det var meget egoistisk. Det handlede om at, det handlede om at kombinere to interesser. Altså, folkekirken synes jeg var meget sådan spøjs konstruktion. Jeg arbejdede i Finansministeriet på det tidspunkt, så jeg fik den idé. Og jeg er økonom. Så tænkte jeg, hvordan kan en økonom undersøge folkekirken? Og så prøvede jeg at se, hvad der var skrevet om folkekirkens økonomi. Så du tænkte, du gad ikke den teologiske diskussion? Du ville hellere have Jeg er nødt til at kende sin forser og sin svagheder. Okay, og nu pralede jeg jo lidt med, hvad det er, ateistisk selskab har gjort. Vi har hævet en masse medlemmer ud af folkekirken. Så er den på vej til at blive fattig? På vej? Måske. Ja. Men det er ikke lige om hjørnet. Altså faktisk, nu ved jeg godt, du siger, at det koster folkekirken en del penge, hvad folk har meldt sig ud. Men det er sådan set kun teknisk set rigtigt. Fordi det er jo folkekirken selv, der bestemmer, hvor mange penge den vil have hvert år. Og den får ikke færre penge ind, bare fordi folk melder sig ud. Så tager den jo bare flere penge af de tilbageværende medlemmer. Så hvis du kigger på, hvor mange penge den har, så altså, hvert år bliver der i kirkeskat. Og det er kirkeskat, der er det væsentligste for folkekirken. Men hvorfor bestemmer folkekirken selv kirkeskat? Det har den fået lov til af Folketinget. Folketinget giver den en ubegrænset beskatningsret. Den er ret vild, den her. Altså, især til den blå fløj, der må man jo også vide, at kirkeskat er jo ikke en del af skatteloftet. Nej, som det er det ikke. Forstår, så der kan du ikke engang vide, der sikkert. Der kan du godt lige få de der 0,88% oveni. Ja, dengang skatteloftet først blev indført med Anders Fogh, så vidste man ikke, hvad man skulle gøre i kirkeministeriet. Og man så tænkte og tænkte, fordi det var jo ikke underlagt, fordi den havde jo den der ubegrænsede beskatningsret. Så man valgte at skrive rundt til de forskellige sogne og sagde, der er jo kommet den her nye regering, og ikke så vidt med skat. Kan I være mådeholdende? Så, det skrev man bare rundt, for man kunne ikke diktere noget. Og så fulgte man op på det, og man kan se, at det første sådan år efter, det vil sige, at Anders Fogh kom til det i 2001, ikke? Så okay, det er virkelig sådan, magt, hvis Anders Fogh, han bruger så forsigtigt et ord over for en. Når man sådan så det der dokumentar, hvor han bare satte Per Stig på plads hele tiden, og han var ligesom nummer to i hierarkiet, så spørger han en biskop, så bare, er du sød? Men det der mådehold holdt kun sådan det første år, lidt ind i det andet år, og så var der egentlig bare pænt stigning på, som man kender det. Okay, jamen, så stiger kirkeskatten, hvis vi kigger på det historisk? Hvis vi kigger på det historisk, så stiger kirkeskatteprocenten. Hvis vi kigger inden for de seneste år, så er kirkeskatteprocenten den samme. Men fordi der er så fantastisk vækst i vores samfund, så behøver de slet ikke sætte, altså hvis ikke sætte procenten op. De har realvækst uanset. Men altså, det er vel stadigvæk bare et medlemskontingent i sin struktur. Altså, jeg bliver i hvert fald ved med i debatter og sige, jamen, kan I ikke bare indsamle jeres kontingent selv? Tæller det ikke som det? Ja. Jo, det kunne man, altså, det hører jeg i hvert fald folkekirken, så der, hvis du siger sådan, så vil folkekirken være glade for dig, tror jeg. Fordi det er jo lidt en kamp om ord. Det er et medlemskontingent, når vi kigger på, at det kan vælges fra. Så har det et element af medlemskontingent i sig, lidt ligesom licensen, der jo også teknisk kan vælges fra. Men det er en skat på mange andre områder, den måde det bliver opkrævet på, den måde det bliver beregnet på. Og jeg vil sige, altså kort sagt, så kan man sige, det er jo en lang tid teoretisk diskussion om begreber, men prøv bare at forestille jer det her med, at folkekirken hvert år skulle sende girokort ud, eller få folk til at tilmelde sig betalingsservice, og når de skiftede bank, så skulle man igen tilmelde sig ny betalingsservice. Hvor mange folk ville få gjort det, og hvor mange folk ville, når de så, hvad der blev trukket. Altså, fordi hvis man så beløbet, der blev trukket, så ville man også måske være mere sådan,
engageret, så at sige. Ja, der er ikke nogen tvivl om, hvis der kommer Chirogården ind 1. januar med tak for dit medlemskab af klubben. Vi vil gerne have 0,8% af dine penge. Ja. Altså, så vil man måske... Men medlemskabet er jo heller ikke kunne opkræve en procent, og det er faktisk en særlig fordel at kunne opkræve en procent, fordi når folk ikke har så mange penge, når de er studerende og unge, der tænker man jo ikke, godt være, man ikke er så troende, man er også ligeglad, men man tjener ikke nogen penge, så der er ikke nogen betydning alligevel, når man er på SU. Det vigtige for folkekirken er, at folk ikke melder sig ud, når de er på SU. Ikke fordi de afleverer pengene der, men fordi de kommer til at aflevere dem senere. Og det er den der procent, man er så genial, fordi du kan ikke betale 5.000, når du er på SU. Det kan du fint, når du har dit gode akademikerjob i hus, eller politimand, eller hvad det er. Yes, jamen, så der står jo i grundloven, at staten skal støtte folkekirken. Mm. Så er det den, vi er nødt til at ændre på, hvis det her skal ændres? Ikke nødvendigvis, eller faktisk slet ikke, vil jeg sige. Mange forestiller sig måske, at folkekirken altid har været, som den er i dag. Og det er simpelthen en fast størrelse. Men det må jeg fuldstændig slå hul igennem, eller hvad skal man sige. Folkekirken er meget mere en organisk størrelse, når den udvikles fra alle mulige områder. Sådan alt, hvad der er at sige om folkekirken i dag, var ikke sådan for 150 år siden, da grundloven blev lavet. Økonomien var fuldstændig anderledes, teologien var anderledes, alt var anderledes. Og så da man skrev grundloven for 150 år siden, og skrev den, ja, den er måske en lutherske kirke af den danske folkekirke, understøttes som sådan af staten, det understøttes, der mente man mere moralsk understøttelse. For eksempel, at der i lovgivningen blev taget hensyn til helligdagen, altså søndagen kom til hu, det var vigtigt med konfirmationsforberedelse, at alle unge, kan man sige, fik mulighed for at komme igennem det, og altså, det var sådan, den moralske understøttelse var meget optaget af. På det tidspunkt her var der også tiendeopkrævning. Altså den gamle katolske tiendeopkrævning var der på det tidspunkt her. Hvilket er noget voldsomt af kirkeskat? Ja, det var 10%. Der kommer vi trods alt ikke tilbage. Og der er også en grund til, at stort set samtlige vores kirker er fra middelalderen, fordi den skovlede penge ind. Altså stort set samtlige kirker blev bygget der 1100-1250. Altså lige så kom den katolske kirke ind og begyndte, den indførte, den fik jo ikke lov til, den indførte bare tiende. Og så byggede man kirker og kirkeordre. Og der kan man så også sige, det er også dem, der er forbasket flotte. Nu nævnte jeg i intromonologen, der var i Løgum Kloster. Cirka 3.500 mennesker bor i den by, og de kan alle sammen være i kirken. Det er sindssygt. Jeg har begyndt at grine, da jeg kørte forbi den inde i bilen. Den er allerhelvede stor, det skur, de har bygget der. Men virkelig, virkelig flot, og det hele var hvidkalket og lækkert. Det er meget vedligeholdt, velholdt det der. Men de lukker jo kirker, så er det ikke et tegn på, at de bliver fattigere? Altså folkekirken i Danmark lukker egentlig ikke kirker. Det vil være meget sagt i hvert fald. Jeg tror, det er op på 6 kirker i København, der er taget ud af drift, eller på vej til at blive taget ud af drift, og 6 kirker er ikke særlig meget. Altså folkekirken har 2.345 kirker i brug, og man har stort set aldrig lukket nogen. Man har meget lidt erfaring med at tage dem ud af brug. Men når man snakker om i København om at tage kirker ud af brug, så er det mere strategisk hensyn, der handler om, at tomme kirker er bare rigtig dårlig publicity. Altså, og der kan man ligesom se, at man gør jo alt muligt med spaghetti-gudstjenester og babysalmesang, men man skal nok ikke forvente, at man fylder kirker, altså det ved de godt. Så det folkekirken tænker, det er, vi skal prøve at samle de aktive kræfter på lidt færre steder, og folkekirken fra ovenaf vil jo starte med, at gerne vil tage 18 kirker ud af drift. Og de ville gerne tage endnu flere, det tror de bare ikke forestår til at starte med. Men det var folkekirken for neden, altså menighedsrådene, som satte bagbenene i. Og i og med, at man aldrig rigtig har prøvet at tage kirker ud af drift før, altså lukke kirker, så vidste man ikke, hvad den juridiske proces er. Jeg skal også lige sige, at der er mange kirker, altså vi aner ikke, hvem der ejer dem. Nogle kirker ved vi lidt om, hvem der ejer dem, fondskirker, men for det meste må vi bare konstatere, at vi ved ikke. Der er ingen ejer, så hvem kan lukke dem? Nå, det er meget kompliceret. Okay, det kommer til. Det her er også nyt for mig, du sidder og siger, at vi aner ikke, hvem der ejer kirkerne. Nej. Det er jo fordi, de... Så vil de sige, at der er frit lejde for besættere? Ja. Er det for mig? Ja. Altså, fordi vi optager det her, det kommer på det. Så hvis nogen sætter sig ind i en kirke og nægter at gå, så er man nødt til at ringe efter ejeren og sige, vil du smide dem her ud? Og det er et svært opkald. Ja, det er i hvert fald, hvis det skal være en juridisk ejer. Og folkekirken føler sig nok som ejer. Sissel Kjems, du har lige løst problemet med hjemløse i Danmark. Jeg synes godt, at vi kan klappe dig lidt på skulderen her. Det er fandme godt arbejde. Men okay, vi er tilbage til kirkeskatten, fordi det er jo den helt store spiller her. Er vi nødt til at ændre grundloven for at ændre det forhold, eller hvad? Nej. Altså kirkeskat
fandtes ikke, da grundloven blev indført, og det der står i grundloven. Det er jo, kirkeskatten blev indført 70 år efter, altså hvis vi flere generationer efter. Dengang man skrev grundloven, kan I tænke på, der kunne man slet ikke forestille sig, at staten skulle økonomisk understøtte kirken. Den forestilling havde man simpelthen ikke. Kirken dengang var, der var heller ikke som sådan en fælles kirke. Det var selvstændige økonomiske enheder, der blev drevet via den tiende, de havde, og via det land, man havde. Og så har samfundet jo ændret sig på alle mulige punkter siden da. Så kirkeskatten blev indført i 1920. Ved at Folketinget vedtog en lovgivning, der gav den beskatningsret, og den er sådan så meget parallelt til den beskatningsret, man også har givet kommunerne. Dengang kirken fik den her beskatningsret, var den heller ikke helt fri. Det vil sige, at det kunne ikke fuldstændig selv sætte kirkeskatten. Det ændrede man så også så sent som i 2003. Okay. Og jeg må nærmest ikke spørge mig hvorfor, men der fik det, at der blev den altså sat frit for kirken. Og det er sådan en ting, hvem ligesom, er kirkerne? Det er jo ikke engang, at BOD kan svare på, hvorfor de fik det til det der. Nå, okay, ja, det er egentlig det. Jeg tror, du må spørge altså en, der studerer politik, i stedet for, hvad de kan forstå. Eller forfærdeligt Tove Færgo, det lyder som om. Ja. Men så kirkeskatten er indført af Folketinget? Ja. Vil det sige, at det bare kræver 90 mandater på tinget at fjerne den igen? Ja. Det er lovgivning. Jeg prøver igen at kigge i kameraet og følge med derhen. Altså, det klip må vi lige sende til dem alle sammen, så. Det er jo lidt spændende, fordi så sker det der med, at så kommer skivekortet en gang om året, og så får vi at se. Bertel Haarder har jo påstået, at 75% af danskerne er rigtig glade for folkekirken, sådan som den ser ud nu. Mm. Det kunne da være en ultimativ måde at teste det på. Ja. Altså jeg synes, altså at min PhD ville være fantastisk eksperimentelt materiale, så jeg vil meget gerne. Jeg tror, jeg kunne lave en postdoc på det materiale, hvis vi kunne lave det. Okay. Altså, fordi man kan jo se, hvad altså, om folk de kunne finde, altså gør folk egentlig det, som de siger, man kunne spørge dem på forhånd, der er ikke ting at gøre, hvor meget vil betale, når så skivekortet kommer, så kunne man jo se, hvor meget det betaler. Så du siger, det er ligesom, ligesom hvem der ser DR2 og hvem der ser TV3, hvis man spørger dem, ja. Så hvis man måler deres TV bagefter, så er det helt anderledes. Fuldstændigt. Ja, okay. Ja. Men i forbindelse... Jeg tror, det er endnu værre. Jeg tror, det er ligesom at spørge om porno på nettet nærmest, eller sådan noget. Og Bertel tror, at alle bare har familiefilteret på og synes, det er fantastisk. Ja, men tilbage til der 1920, det er også der, hvor staten tog præsternes jord og kirkens jord. Er det meget rigtigt forstået? Ja, den tog det ikke. Danmark var jo et spirende demokratisk samfund på det tidspunkt. Det havde godt nok fået demokrati med grundloven, men der var jo ikke økonomisk lighed på nogen måder. Og det begyndte man så at arbejde med der 1910-1920. Og noget af det, man gjorde, det var, at man lavede sådan en stor jordreform. Sådan så der var meget dengang, før jordreformen i 1919, var der nogle få, der ejede rigtig, rigtig meget. Og nogle af de få var selvfølgelig godsejere, og faktisk også noget som Københavns Universitet og sådan noget, men også kirken. Og kirken var bare en af, altså var bare en af de spillere, når man gik ind og lavede den her lovgivning, så gik man ind og eksproprierede. Det vil sige, at man gik ud til adels, hvad hedder det, herregårde, men også præstegårde. Og så sagde man, nu må I beholde noget jord, men vi eksproverer det her. Man lavede sådan en lovgivning. Altså, det var ikke sådan, det var ingen, Danmark var ikke så meget en bananrepublik på det tidspunkt. Der lavede lovgivning, der var vedtaget i Folketinget. Der blev nedsat ekspropriationskommissioner, som gik ud og inspicerede landet. Fastsat værdi for den land. Og den værdi betalte staten til folkekirken, ligesom man betalte til adels. Og det, så det vil sige, at folkekirken fik de samme betingelser som alle andre, der fik til deres jord? Ja. Godt nok. Så de skal ikke komme og sige, at vi stadig skylder. Nej, altså, og pengene der blev sat ind på en bank, og man forestillede sig, at afkastet fra den kapital ligesom kunne gå til præsternes lønninger. Jeg vil også sige, at der var mange præster, der var ret glade for at få solgt jorden fra, fordi de var jo landmænd samtidig med, at de var præster, og ikke altid super hensigtsmæssigt, tror jeg, det synes, ikke? Præster er stressende erhverv. Der var måske lidt mere der, for lidt over 100 år siden. Nå, okay, så det vil sige, at vi skylder ikke kirken noget for den gang. Nej, det kan man ikke sige. Det er godt. Så skylder vi også adlen, og så skylder vi også dronning Margrethe, og så skylder vi også en lang række andre i hvert fald. Okay. Ja. Det er dejligt at vide, at de der forhold er på plads. Her til sidst vil jeg lige høre, er der nogen fra salen, der brænder ind med et spørgsmål nu, hvor jeg har hørt Sissel fortælle? Jeg vil godt høre, at du sagde, at der var nedlagt 6 kirker, men over hvor lang en periode? Det er faktisk ikke helt mit speciale, men det, der har været meget tale om i medierne, det er de københavnske kirker. Og der var det, man startede med at foreslå 18, altså kirken selv, det har været meget en intern kirkelig proces. Men det er vist blevet til, at der er 6 kirker, der er taget ud af brug. Jeg har faktisk en kollega, der forsker i kirkelukninger. Jes Heise Rasmussen hedder, han laver en PhD.
Og han har fortalt mig det for nylig, men jeg er nødt til at skyde for hoften og sige, at det inden for de sidste 150-200 år i Danmark er måske lukket omkring 20 kirker. Altså det er minimalt. Minimalt. Hvor man i andre lande, som i England, der er det jo sådan, altså i hundredvis, så i Holland, altså i 100 og måske endda i tusindvis, vil jeg tro. Sagt på en anden måde, i Norden, hvor kirkerne er finansieret enten ved kirkeskat, som i Danmark, Sverige, Finland, eller ved altså den offentlige, altså staten, ligesom i Norge og Island, der bliver der ikke lukket kirker. Der bliver bygget nye kirker. I Danmark bliver der bygget nye kirker. Også i dag. De er i gang med en kæmpe kirke ude i Sydhavn. Hvor med lande som Holland og i England, hvor kirkerne må finansiere sig selv, så bliver der ikke bygget nye kirker. Så bliver kirkerne solgt. Altså i stort, stort opfang. Så bliver de jo talt, altså, ja, så bliver de jo til, hvad hedder det? Især i Holland tror jeg, at de er rigtig gode til at netop at lave kirkerne til noget særligt, har jeg i hvert fald set. I England, der synes jeg, det lidt mere kummerligt, der kommer de til at stå tomme, eller også så bliver de indrettet til, jeg så en pop i Oxford på et tidspunkt, det er sådan, jeg tror, Holland har mere stil. Nå. Det lyder som en ukristelig god idé. Der er spørgsmål mere. Er der konkrete standard for, hvornår kirker lukkes? Nej. Ikke hvornår, heller ikke hvordan. Jeg kan lige hurtigt sige, spørgsmålet er, om der er konkrete standarder for, hvornår kirker lukkes. Mm. Og svaret var nej. Det bestemmer den helt selv. Altså det bestemmer folkekirken fuldstændig selv, hvornår den tager kirker ud af drift. Altså jeg kan godt fortælle dig lidt om en lille smule om praksis, og det er, at det man typisk gør, altså særligt ude på landet, for det er faktisk ikke i København det største problem er, der er også sådan set flere folk ude på landet, der er sådan set større problem, også fordi det er de der gamle middelalderkirker, som man ikke umiddelbart kan sælge til andre. Eller, så gør man typisk det, at man slår nogle sovende sammen, og så laver man lejlighedskirker. Så det vil sige, så har man måske en kirke, hvor der var hovedsagelig af gudstjeneste, og så var lejlighedsvist i de andre, måske i sommersæson. Det kan også være, at man simpelthen tager på skift og hver tredje søndag, det er hver tredje og sådan, ikke? Men det er en praksis, og det er folkekirken, der fuldstændig selv bestemmer. Det eneste, de ikke bestemmer, det er, at så længe de her middelalderkirker er i drift, så skal de vedligeholde dem til en eller anden standard. Jeg har et sidste spørgsmål til dig, og jeg ved, at der måske sidder folk i salen og gerne vil spørge om noget. Bliver du hængende her bagefter, hvis man har lyst til at spørge mere? Ja, det skal jeg nok. Det er godt. Det sidste ved jeg, at du kan svare på, fordi kirken bliver ved med at sige, jamen nu skal vi også huske på, at vi vedligeholder de her bygninger, som vi lige fortæller. Er der noget bud på, hvor meget det koster at vedligeholde de kirker? Der kort svar, nej. Det er der ikke noget bud på. Så kort spørgsmål. Har du et? Altså jeg kan sige, at jeg bliver provokeret, når Kirkeministeriet for en del år siden i en rapport skriver, at det er nok sådan 75% af alle vores bygningsudgifter, der går til gamle kirker. Det er de ikke, og det ved de heller ikke noget om. Jeg vil sige, at den finske folkekirke, der opgør meget mere, de er meget mere detaljerede og har meget mere statistik. Anyway, de opgør hver eneste år på meget detaljeret plan, hvad de bruger præcis på vedligeholdelse af gamle kirker. Og i Finland vurderer de, at det er ca. 20 milliarder euro, det vil sige, det er 150 millioner danske kroner. Og Kirkeministeriet påstår, at det i Danmark er nærmere end 1 milliard. Og jeg tænker, hvis det er Finland, der har 150 millioner, så er det ikke 1 milliard i Danmark. Men altså, det er en lang og svær diskussion. Der må man så sige, at Finland meget hurtigt, de har lige så mange mennesker som os. Mm. Cirka lige så stor en statskirke. Mm. Efter Freethinkers og Temper, der gjorde noget ved det. Ja, lidt færre medlemmer. Ja. Og vi må formode, at deres kirker er i nogenlunde samme stand. Ja, de er lidt færre kirker dog, men okay. Ja. Så 1 milliard kommer det nok ikke op på, hvis Kirkeministeriet endelig sætter sig ned, og faktisk regner på det. Mm. Spændende så. Sissel Kjems, tusind tak, fordi du kom og delte ud af din viden. Tak for det.